video i dag. Så skal jeg køre den her go-kart, som der er mine venner, så skal jeg køre derned og så ind på græsset. Og det bliver kraftigt sindssygt. Det bobler fucking meget. Og som I kan se, har jeg 2 af mine venner med. Den ene er Rune. 3, men jeg gider ikke være med i den her video. Nej, du er den tredje, må det ikke blive med. Den kan ikke gå. Jeg tænker bare, skal jeg springe ud i det? Og når der kommer sådan par 2. Fuck, jeg bliver glad. Nej, hallo, må han? Nej. Jeg har kørt først. Nej.